Hvis vi sådan skal tydeliggøre princippet, så har vi ligesom en almindelig frivillig forståelse. Opfattelse. Det er, når vi taler om frivillige. Så der vil det være sådan, at vi har vores frivillige. Og når der så skal gøre et eller andet, så starter det ligesom der. Det er der, det starter. Så nu vælger jeg, at jeg vil række min højre hånd op. Okay, jamen det er noget, jeg vælger. Og så på grund af det valg, så bliver der sendt nogle impulser ned, og så er der en eller anden form for virkning. Så kommer min hånd op her, for eksempel. Ikke? Og så det kan også være, at jeg siger, at jeg vil pege hånden fremad og ramme dem der. Så bliver det årsag til, at den her bevæger sig. Hvis jeg slår ekstra hårdt, så falder det måske der. Alt sådan noget, ikke? Så jeg kan ligesom sætte en årsag-virkningskæde i gang i den fysiske verden. Men det starter med min viljes art. Det starter med, at jeg selv vælger at gøre det. Så hvis jeg har en fri vilje, så er det her frit valg. Så kunne jeg bare have det der. Jeg kunne have gjort noget andet. Så jeg har en fri vilje, så gør jeg en eller anden handling. Og det kan så... Eller virkning kan jeg skrive. Der kommer virkning ud af det. Som så igen kan være årsag til en anden virkning. Og så videre. Så det er det. I den fysiske verden, der er det et kæmpe stort årsag-virkningssystem. Der fungerer det bare så. Der er alt determineret, som nogenlunde. Det er man sådan generelt enig om. Men det starter med vores egen frivillige. Kan I se det her? Vi starter med, at jeg vælger noget. Og jeg kunne have valgt noget andet. Det kunne jeg godt have gjort. Det kunne også være, at jeg havde valgt, at jeg løfter en restarm. Der var sket noget andet. Så jeg ramte ikke den der måske. Skubbet til den. Og så er der kommet noget andet virkning. Hvis man er determinist, så det er en almindelig, vi nuancerer det her lige om lidt. Så en sådan almindelig, sådan en deterministisk opfattelse. Og deterministisk opfattelse. Du mener det, ligesom Spinoza for eksempel. Så køber man alt det her. Nu skriver jeg lige fri vilje sådan her, fordi det nuancerer vi lige om et øjeblik. Virkning, som er årsag igen. Til virkning og så videre. Ligesom det. Så vi har en årsag virkningssammenhæng, og vi foretager også et valg. Jeg ved, at jeg vælger at løfte min højre hånd. Det kan jeg opleve. Jeg kan opleve mit eget valg. Det har jeg jo valgt. Men hvis man er determinist, der vil bare eller Spinoza, så er der årsager til mit valg. Så ligger der årsager der. Så begynder vi ikke her. Så er det her ikke første led i den der årsagskæde. Så begynder vi den der. Så vi har en fri vilje. Men der er noget, som bestemmer, hvad det er, jeg vil. Så der er årsagskæde, den løber bare hernede. Årsag, virkning. Så det, vi vil, er bare en del af den der kæmpe årsagskæde der. Den store sammenhæng, som hele verden i virkeligheden fungerer efter, ikke? Man har fri vilje, sådan en ægte fri vilje tilhænger, så begynder det her. Det kan godt være, der er ting, der påvirker os, men det er ikke bestemte årsager. Og der her skal du bestemte årsager, hvis jeg vil. I sidste ende vil jeg selv. Så på den måde kan man måske forstå det der med, hvordan kan vi kombinere noget etik sammen med deterministisk forståelse. Fordi hvis det er sådan, at når jeg læser om Spinozas etik, så påvirker det det, jeg vil. Så kan det jo godt ændre. Så kan det godt ændre, at jeg bevæger mig etisk retning. Selvom det er deterministisk. Det er de ydre faktorer. Ja, både ydre og indre faktorer. Det kan også være din egen overbevisning, og dine værdier, og dine synspunkter, og din egen moral, og menneskeopfattelse, alt muligt. Og det kan jo godt påvirkes. Så det her, det betyder ikke, at man ikke kan forandre sig. Det betyder bare, lige præcis på det her bestemte tidspunkt, lige det her øjeblik, der er du på en bestemt måde, der er nogle bestemte årsager, som bestemmer, hvad du er, du gerne vil. Hvis man har en deterministisk opfattelse. Forstår du? Kan I se det? Det der er allervigtigste, det er, der står, der er årsager til vores frivillige. Og nu
tydeliggøre lige det her lidt. Vi kan også bare skrive vilje her, hvis I ikke vil have fri. Der står også af virkning, også af virkning, og så også videre herop. Jeg har en fri vilje. Jeg vælger noget. Det medfører en virkning, for eksempel at jeg løfter min arm. Det kan så være årsag til noget andet noget. Jeg rammer den der taske der, og så vælter den, og så kan det være årsag til noget nyt. Ikke? Så snart jeg kommer ud i den fysiske verden, så kører det bare ligesom de her kugler, der støder ind i her. Ikke? Sådan lidt for sådan. Så der kan jeg kan sætte ting i gang. Jeg kan få indflydelse på, hvad der sker i den fysiske verden, hvis jeg mener, at jeg har fri vilje. Der er ikke noget, der bestemmer, hvad jeg vil. Andet end mig selv, er det så, vil jeg sige. Her er det samme. Alt det der er præcis det samme. Det eneste forskel er, at der er årsager til, hvad det er, som jeg vil. Til min vilje. Determinisme og frivillige. Så nu prøver vi at analysere det her lidt. Og siger, hvad betyder det der ord, eller frivillige egentlig? Så den almindelige frivillige opfattelse, den er skrevet derovre. Så normalt, så opfatter man frivillige og determinisme som modsætninger. Det er også det, vi har gjort. Forløbet har været, nogen mener det ene, og nogen mener det andet. Så, hvad skal vi sige? Den almindelige frivillige forstået. Altså, hvad mener man med frivillige? Så den almindelige betydning, det er altså, når man har en fri vilje, man kunne have gjort noget andet, end det, man gjorde. Det er en almindelig måde at forstå det på, ikke? Jeg vælger med min fri vilje at hæve min højre hånd, men jeg kunne også have valgt at hæve min venstre hånd, ikke? Det var ikke ligesom fastlagt. Det var ikke noget, der bestemte, at det skulle være højre hånd. Det var min egen valg. Det kunne godt have været noget andet. Så det her, det er sådan den almindelige betydning. Så den der kan man ikke forene med det samme ligesom. Hvis man kunne have gjort noget andet end det, man gjorde, så betyder det også, at det jo ikke var fastlagt på forhånd. Og så kunne man jo ikke have gjort noget andet end det, man gjorde. Så det her, det er altså i modsætning. Det kan også blive uforenelig med det samme vismænd. Lad os bare simpelthen modstrid. Det er lidt normalt måde at forstå det på. Det vil jeg kigge på indtil så. Forstår I det her? Det er det helt vigtigt, fundamentalt omkring det her. Det næste her er måske lidt sværere, hvis I ikke helt forstår det, så tror det også, kan man sagtens klare sig okay til eksamen. Men man kan også godt, og det gør nogle determinister, de lægger en anden betydning i det her ord, fri vilje. Det er jo alternativ betydning. En hel måde, mener man det der. Det er det, vi plejer at sige. Man kan også have en anden betydning. Og så siger man, man kunne have gjort noget andet. Det, man gjorde, det er det samme indtil videre. Hvis man havde ville det. Hvis man havde ville det.
Det er ligesom, at det er sådan en del. Hvordan endte jeg i den situation, hvor de tre sidder jo og plopper i hele tiden, og mange sidder og shamer mig? Så hvis man med ordet fri vilje betyder, mennesket har en fri vilje i den forstand, at man kunne godt have gjort noget andet, end det man gjorde, hvis man havde villet det. Men det ville man jo åbenbart ikke, siden man nu gjorde det, man gjorde. Forstår I det her? Spørgsmålet er så, hvorfor skulle det så... Hvor meget betyder det, at man lige tilføjer det der? Alt andet er det samme. Man kunne have gjort noget andet, end det man gjorde. Man kunne have gjort noget andet, end det man gjorde, hvis man havde villet. Ændrer det, om man kan kombinere det med determinisme eller ej? Hvilken betydning kan det have, om man tilføjer den der lille røde streg? Det er understreget rødt, ja. Altså, hvis man vil det, det kan også være årsagen på mig. Yep. Så det kommer før fri vilje stadig i sidste ende. Ja, yep. Præcis. Godt. Så det svarer præcis nu. Kigger du herover, ikke? Hvis man havde villet det, så den frie vilje er et udtryk for det, man gerne vil. Det, man vil. Men i en deterministisk forståelse, så er der årsager til, hvad det er, man gerne vil. Så hvis man havde villet det, så havde man gjort noget andet, for så havde der været nogle andre årsager. Men det ville man åbenbart ikke, siden man nu gjorde det, man gjorde. Så den her, det er ikke i modstrid. Det kan godt forenes med determinisme. Så hvis man forstår begrebet fri vilje på den måde, at man kunne have gjort noget andet end det, man gjorde, hvis man havde villet det, så vil en determinist sige, så hvis vi forstår fri vilje sådan, så har vi jo da en fri vilje. Og det er da en rimelig måde at forstå fri vilje på. Det betyder bare, at jeg gør det, som jeg gerne vil. Eller ikke bare gerne, men jeg gør det, jeg vil. Altså, hvis jeg kan. Ikke? Jeg følger min egen vilje. Der er ingen, der tvinger mig til noget her. Der er ikke noget tvang. Jeg gør det er præcis mig selv, der vælger. Det er mig, der vælger. Der er bare nogle årsager til, hvad det er, jeg vælger. Som ligger nedenunder. Og så hvis jeg havde ville noget andet noget, end det, som de årsager bestemte, jeg ville, så havde jeg jo gjort noget andet. Men det ville jeg åbenbart ikke, siden jeg gjorde det, jeg gjorde. Jeg ved ikke, om det her giver mening. Og der er mange, der er svært ved det til eksamen. Hvis jeg synes, det er sindssygt, så hold jeg til det der. Det er den almindelige måde at forstå frivillig på. Jeg kunne have gjort noget andet, end jeg gjorde. Jeg vælger selv i en ikke bestemt forstand. Ikke? Der er ikke noget, der er bestemt, hvad det er, mit valg vil blive, før jeg tager valget. Hvis man siger med ordet frivillig, begrebet frivillig, så mener jeg, at man kunne have gjort noget andet, end det man gjorde, hvis man havde villet. Så skifter det lidt. Fordi så ligger der en betingelse her i det. Men det ville du åbenbart ikke, siden du nu gjorde det, du gjorde. Der var altså nogle årsager, der bestemte, hvad du var, du ville på det tidspunkt. Det er jo det, som determinismen siger. Så hvis årsagerne havde været anderledes, så havde du oplevet det sådan, at du havde villet noget andet, og så havde du gjort det i stedet for. Så her er den frie vilje ikke... Den er bestemt af... Den er bestemt nu, eller fastlagt, fordi man tilføjer det der. Så jeg kan få en ekstra krølle på det, hvis I vil. Men hvis I synes, det er mærkeligt, så holder jeg til det. Så siger I bare, frivillig termisme modsat. Ja? Men f.eks. det der, som Bakker siger, at den er den bevægelse, yep. Man så f.eks. ikke gjorde. Ja. Så kommer det jo før der. Præcis. Det er præcis det. Dolbachs bevæggrund, det er de årsager, der ligger. Det er bevæggrunden der. Så ifølge Dolbach, det er sådan lidt simpel måde at tænke på det på, men den stærkeste bevæggrund er den, som bliver den bestemmende årsag til, hvad man vil. Og så oplever du jo, at du selv vælger. Du er bare ikke bevidst om, at der er noget, der på forhånd har bestemt, hvad det er, du gerne vil.
Hvis man har den almindelige frivillige opfattelse, så kan man sige, der kan godt være nogle ting, der påvirker dig. Det kan også godt være nogle situationer, det bestemmer fuldstændig. Det er også derfor måske, at man kan være, hvad det hedder, det der i gerningsøjeblikket, man vil ikke blive skyldig, fordi man er under nogle helt særlige situationer. Men i gang imellem, så kan man godt argumentere for, at der sker nogle bestemte ting, så du ikke kunne have gjort andet end noget. Men her vil jeg sige, i hvert fald nogle gange, så kan du godt vælge noget, som ikke er bestemt af nogle andre ting. Det kan du ikke herovre. Og det er også det, der ligger her. Herover kan du godt gøre noget andet noget, end det, du måske bliver påvirket til, i hvert fald nogle gange. Herover kan du godt gøre noget, eller herover kunne man godt have forestillet sig, at du gjorde noget andet, end det, du gjorde, hvis det var sådan, at du havde ville det. Men det ville du jo ikke, fordi der var nogle årsager, der bestemte 100%, hvad du ville. Så derfor kan man sige, så er det rent hypotetisk. Det kunne aldrig have været tilfældet, at du faktisk ville have gjort noget andet end det, du gjorde. Så derfor passer det ind i en deterministisk forståelse. Men derfor vil nogen sige, så kan vi jo godt tale om, at vi har en fri vilje i en bestemt betydning. Fordi det er jo ikke sådan, at vi er tvunget til noget. Vi følger præcis vores egen vilje. Og hvem er det, der tager valgene? Jamen det er jo dig selv. Det er det jo. Det er jo dig, der vælger. Og du vælger også frit. På den måde, at du ikke er tvunget. Der er bare styret nogle ting, natur eller nogle andre ting, ikke? Alle mulige forskellige ting, værdier eller alt, hvad der overhovedet kan være, alle mulige ting, som har ikke bare indflydelse, men som ender med at bestemme, hvad vi vil. Hvis man er, det er jo en rigtig, igen, hård deterministisk forståelse. Vi kan nuancere det lidt mere lidt senere. Handler man så ikke bare efter nødvendigheden? Jo. Man handler, altså det sker med nødvendighed. Præcis. Det er det begreb betyder i den her sammenhæng. Det sker med nødvendighed. Det er bestemmende årsager. Det er årsager, der 100% bestemmer, hvad der sker. Men du har oplevelsen af selv at vælge. Og det er dig, der vælger. Det er ikke nogen som helst andre end dig, der vælger. Men det er nødvendigt. Men det sker med nødvendighed. Du kunne ikke have valgt andet, end du gjorde. Selvom du har oplevelsen af, at du kunne. Selvom du tror, du kunne. Så han, det der med nødvendighed og tvang, det er måske en god point, at vi har fået frem. Herovre. Det her. Det betyder ikke, at man er tvunget til noget. Man gør præcis det, som er i overensstemmelse med det, man nu vælger. Man lever, altså man gør det, der er i overensstemmelse med sin natur eller med den, man er. Spinoza er en sammenligner med en trekant igen fra matematikken. Han siger, at en trekant den har en vinkelsum på 180 grader. Den er ikke tvunget til. Det er det bare. Hvis den ikke havde det, så ville det ikke være trekant. Altså det er bare en del af det at være en trekant. Det er trekantens natur eller væsens beskaffenhed. Det er sådan, en trekant er. Og på samme måde, hvis du gør noget bestemt, så gør du det bare, fordi det er sådan, du er lige det øjeblik. Du er ikke tvunget til det. Du handler bare, du vil bare det, som er et udtryk for den, du er på det givende tidspunkt.